Hej og velkommen til endnu en video, hvor vi kører i bil. Efter en standard intro her. I var helt vilde med den seneste video, vi lavede op sammen med Laura og Victoria, hvor vi var nede at træne i Anker. Så vi laver en part 2. Vi er på vej ud for at træne med dem nu. Kim har lige sammen med mig op. Jeg har været nede med min lille søn nede i vuggestuen, og nu skal vi ud og træne, inden vi skal videre til Odense senere. Vi skal lige vurdere, om vi gider at filme, at vi tager til Odense eller ej, eller det bare bliver en træningsvideo. Det finder I ud af senere. Det er meget spændende at tage til Odense. Man sidder i et tog. Altså, universitetet, det er ligesom en folkeskole, bare med ældre mennesker, så er det på et lidt højere niveau. Det er sådan cirka det, der foregår. Så nogle gange så er du heldig at komme i et rum, hvor der er sådan en skråning på. Så lige når du sidder lidt i en biograf, ellers så er det fuldstændig, at du går i folkeskole. Ja, jeg bliver drillet mindre end i folkeskolen. Altså, der er lidt mindre mobning, men altså, selve konceptet er sgu det samme. Gruppearbejde, og nogle gange skal man også tegne og sådan lidt, ikke? Så det... Inden vi kommer for godt i gang, så har vi jo lavet en giveaway sammen med Laura og Victoria ind på deres Facebook-profiler, hvor I kan vinde et online-forløb hos os på 3 måneder. I kan vinde personlig træning hos os. Tøj? Tøj, ja. I kan vinde tøj, ja. Det er sådan lækkert noget, man sidder med her. Og sådan du på. Det er fandme fedt. Lige præcis. I skal gå ind på deres Instagram-profiler. Er den forrige video, eller så er de lige her. De trækker en vinder hver på hver deres profil, og de bliver trukket den 28.11. kl. 18.00. Der bliver det offentliggjort. Så gå ind og vær med. Det, I skal gøre, det er at gå ind og følge begge deres profiler. Vores Instagram-profil, Duff Fitness Official, den kommer til at stå her. Skal I gå ind og like deres billeder og kommentere og tag alle jeres venner. Og så er I med i konkurrencen om at vinde noget online flip hos os, noget klunds og noget personlig træning. Det bliver pissegodt, og næste gang vi ses, så er vi ude i Anker. Vi så da, at du var ude for en time siden med Valias. Tak. Når den kommer ned, ikke? Ja. Du prøver at skubbe din albue lidt frem, så du skubber den der, hvor penge yes, lige præcis. Så bare lige op. Ja, flot. Når du skal på bunden af, så... Du må gerne få det bare på. Flot. Hold igen nu. Hold igen. Flot. Og det er pisse tungt. Det, I skal fokusere på her, den hedder Upright Rows. Helt lavpræk, så skal I fortsætte at trække jeres albuer ud og op til siden, indtil I spænder her i jeres skulder. Og I skal heller ikke trække længere op end det. Det er svært, at I skal trække stangen cirka op omkring nipples. Hvis I trækker længere op end det, så er det hovedsalat jeres nakke. Hovedsalat jeres nakke, der arbejder. Og det skal I ikke. Det skal helst ikke mærkes i nakken, det skal primært mærkes lige her i sideskulderen. Og det er lidt et alternativ til den, der hedder Lateral Raises her. Hvis man bedre kan lide den her, så gør man det. Hvis man bedre kan lide den anden, så gør man det. Jeg kan også kombinere dem, som vi gør i dag, fordi vi laver bro-træning. Victoria, hun er blevet pissegod. Godt arbejde. Lige præcis. Kom brystet op. Stræk din hofte. Der. Flot. Træk op. Flot. Albuerne godt op. Albuerne. Yep. Flot. Lige præcis. Folkechokolade, lys eller mørk? Jeg er ikke så meget chokolade, men mørk. Mørk folkechokolade? Ja. Okay. Vodka eller gin? Den er svær. Jeg vil nok tage vodka, fordi at, der kan man få flere ting i. Gin, det kan hurtigt smage grimt. Ja. Og du har gået i gymnasiet? Jo, det er svært. Hvad var dit absolut yndlingsfag? Jeg tror engelsk eller historie. Engelsk eller historie? Og hvad var dit hadfag? Afsætning på grund af min lærer. Afsætning på grund af din lærer? Ja. Hvad drømte du at blive, når du blev stor? Anna Pihl? Ja, jeg synes, hun er så sej. Fedt, det bliver hun også. Ja, ikke? Og hvad vil dit bedste råd være til dig selv, 13-årig? Tænk dig om, tror jeg bare. Tænk dig om. Tænk dig om, før du gør det. Hvor kommer de derfra? Det er bare sådan noget, man lærer. Hvad vil dit bedste råd være til 30-årig dig selv? Det kan du nemlig se i fremtiden. Nej, det ved jeg da ikke. Jeg er jo ikke... Nej. Ja, jeg er bange for at ikke have penge til at få mad. Okay, så du skal med at lave kassen. Super gode fremtidsplaner. Lige nu kører Victoria og jeg en giveaway, hvor man kan vinde det her forløb med Mikkel og Kim, så har Duff Fitness jo. Så det skal man ikke glemme af, så derfor skal man ind og deltage på vores profiler, så man kan vinde det her sindssygt gode 3 måneders forløb. Udover det, så får man også tøjet, på at tage på i dag, men man får tøjet, og så får man også en personlig træning med dem. Og I kan se, det er det her, man skal behov for. For man er ikke god til de træninger selv, hvis man ikke har nogen, der pisker en. Og det har vi altså.
Ja. Der. Samle her. Kør, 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 kør. Flot. Super. Det var bare det, vi skulle. Hold form, hold form, hold form. Ja. Hvis du kan, så skifter du. Okay, jeg skifter. Albuen er frem. Der. Flot. Albuen over hånden. Der. Lige præcis. Flot. Vi skal lægge mærke til, at hvis I også får pisse rundt i nakken, når I sidder og laver de her skulderøvelser, så er det, I skal trække jeres nakke tilbage og samle skulderbladene, så I får brystet op, så I ikke trækker med nakken, men trækker med skulderen. Nu strækker I nakken. Så, du ved at kom. Og hold pause, hvis du er pisse. Så vi får en virksomhed, sådan noget undertøj, og hvad er navnet? For. Vi har lavet. Ejerskab, ikke? Og hvad er ja. Vi har kaldt den La Vie, fordi jeg hedder Laura, hun er Victoria La Vie, og så vi satte E på vi, så det betyder livet på fransk La Vie. Og så skal det hedde Essentials, fordi livets vigtigste og... Ja, katterne er jo de vigtigste. Ja, fandme det vigtigste. De skal bare sidde. Så min altid hedder La Vie Underwear, og det lanceres 1. december. Kommer der store spørgsmål? Sociale medier, hjemmeside, et eller andet, vi kan linke ind? Jamen, vi har ikke en Instagram endnu. Men det kommer til at hedde La Vie Underwear, så stay tuned. Vi er færdige med at tage en skulder. Vi skal lige have lidt arme. Vi tager en enkelt triceps og en enkelt bicepsøvelse. Det er skide nemt. Din triceps den har en funktion. Den hæfter. Du har selvfølgelig tre hoveder, ikke? Men hovedsageligt så hæfter de her ned over albuen og op over skulderen. Og den har primært en funktion, og det er at strække dit albu her. Albuen ind til siden her, og så er der bare at strække din arm. Og gerne overstrække lidt, så du spænder op i triceps. Og helt op igen, så de bliver strukket helt ud. Og så samler du dem igen. Bøj din arm, bøj din arm, bøj din arm, bøj din arm, uden at bevæge din skulder. Lige præcis. Så meget du kan slippe afsted med. Og så strækker du. Stræk. Kan du mærke det her? Lige præcis. Stille og roligt. Bøj. Ikke skulderen. Ikke skulderen. Du skal holde albuerne. Der er flot. Lige præcis. Der bevæger din skulder, og så strækker du igen. Det var alt for træning i dag. Ja. Var det sjovt? Ja, meget. Var I hjemme efter sidste gang? Ja, jeg kunne ikke gå. Ja, altså jeg synes det går lidt bedre, men det er fordi jeg tager lidt tungere. Ja. Nej, jeg synes det var godt at lære lidt mere om overkrop i dag, fordi det er sådan noget vi ikke træner vildt meget. Ja. Cool. Vi træner mest ben, og altså squat. Det ser da sådan ud. Det er da ikke helt galt. Nej. Og hvad med den her konkurrence, jeg kørte? Hvordan går det? Det går rigtig godt. Ja. Flere skal deltage. I vil ikke fortryde det. Vi lover. Vi lover. Vi lover. Vi lover, vi sværger. Cool, og ses på den anden side. Ja. Hvor er vi henne? Vi er på uni. Vi er på vej i skole, mand. Kan vi to om eftermiddagen? Jamen, det er fantastisk. Nu, kan du ikke fylde dig selv, Kim? Jeg magter ikke lige nu, mand. Vi er i gang med at lave en testprotokol for en grip strength dynamometer. Jeg kan du ikke sige det, så du ikke kan finde ud af at sige det igen? Men jeg kan ikke udtale dynamometer. Der er en mometer. Og det er selvfølgelig helt anonymt, for det er sådan, man gør. 3, 2, 1. Jeg må gerne spænde op. Sådan! Mikkel har blevet stærkere nu. Jeg er meget stærkere. Nej. Ej, vi har haft undervisning herovre, og vi har lavet forskellige tests, som I har set. Og nu skal vi med en push hjem. Det bliver pisse fedt. Jeg elsker bare offentlig transport med puste mulle vores tog. Tak fordi I gad at se med i den her video. Vi er kommet tilbage til hovedbanegården. Skal vi hjem efter en lang dag. Klokken er 8 om aftenen, og der kommer lige tog. Så venter de på det færdige med at larme. Måske larmer det ikke så meget endda. Nej, det kan vi godt. Vi går klar. Ja, det godt, I klar det her. Men tak fordi I gad at se med. Vi håber, I synes, det har været fedt at se os tre med tøserne. Håber, I synes, det har været fedt at få et lille indblik i, hvordan det er. Meget kort indblik i, hvordan det er at gå på universitetet. Det handler om, at man sidder lang tid i offentlig transport, og så er man i kort tid på universitet, og så tager man lang tid hjem i offentlig transport igen. I hvert fald for os. Hvis du synes, det var mærkeligt at følge med i, så har vi lige nu anvendt videnskabsteori og metode. Det betyder, at vi skal prøve alle mulige forskellige metoder af. Det I så mig lave, det var sådan en håndgrebsstyrketest. Ja. Vi skulle også lave en sit-to-stand-test, og det er meget lavpraktisk, at du sætter ned og står op igen. Du ser, hvor hurtigt du kan gøre det, hvor lang tid det tager, og hvor mange gange du kan nok gøre det, sådan noget lort, ikke? Det er egentlig bare, så du har noget. Nogle forskellige metoder at måle ting af på. Ja. Så noget, alle kan være med på. Så skal vi ikke bare runde af her og sige, vi ses næste gang. Kommenter, like, subscribe, skid. Og så ses vi bare næste gang. Nu er det fantastisk.